Sylvester, hvad laver du deroppe? Kæk. Nå, det skal du ikke være bange for. Det er bare en hamløs frø. Men du grødeste, er det den blå orkidé fra Guanavaca? Jeg må lige læse min botanik på. Hvad er der nu? Ja, måske kan vi se alligatorer her. Men de er jo i sumpen. Bare husk, at hvis du lader dem være, lader de også dig være. Så er vi her. Vores hyggelige lille sumpbytte. Så sørg nu for at få det hele med fra båden. Og Sylvester, hvor er du henne? Kom så ud derfra, din store kujon! Kom så, nu går vi ind. Al den padden har gjort mig mør. Lad os lige tage en hurtig lur, og så tager vi ud igen. Sylvester, hvad laver du? Det er min seng. Du skal sove i din egen seng her. Godnat, Sylvester. Sylvester, forklar dig lige. Thank you.